Yes, vi er gruppe 14, og vi har Martin, hej, og Linda og Morten Bisbo. Og vi vil lige fortælle om vores Affinity Diagram, og Martin han vil gerne starte. Yes, først og fremmest samler vi noget data. Det gjorde vi ved at bede en masse forskellige elever om at sidde ved deres computer, eller en masse, værende 4 forskellige elever siddende ved hver deres computer. Og så skulle de gennemgå en guide til at installere skolens VPN-system. Først individuelt, og bagefter så skulle de så begynde at snakke sammen i grupper. Og igennem den så har vi så optaget noget film, som vi har set, og nu er vi i gang med at lave alle vores små underkategorier, alle vores små sådan empiridata, som vi synes, vi gerne vil have op på tavlen. Så har vi for eksempel lavet en, der hedder browserfejl, fordi der var mange, der oplevede browserfejl. Og så har vi lavet en opdeling heroppe, hvor vi opdeler det, der hedder forbedringer i første omgang. Det er alle de ting, som de gerne vil have, der skulle være bedre ved systemet, det de gerne vil have ændret. Så har vi det, der hedder fejl. Det er dem, som alle de tekniske fejl og alle de personfejl, sådan den opdeling af fejl, vi synes, der har været. Og så har vi nogle holdninger til VPN, både før vi gik i gang med det hele, og efter, og hvad hvordan der har været et skift fra, at de blev introduceret til, og før og efter. Ja. Så hvis jeg har en, som hedder browserfejl, så vil vi lægge den under tekniske fejl. Bum. Java-problemer, den skal også have nogle tekniske fejl. Bum, bum, bum. Du skal egentlig ikke tøve, Morten, du kan også bare tage fat. Og stadig problemer efter installering. Det kan også være den humlok inde der, men det er måske næsten mere en personlig fejl, når det kommer et stykke. Frustration er vist lidt sådan i midten. Nok mest herovre. Jeg er også tvunget til at bruge Internet Explorer i forbindelse med print. Den kommer også over tekniske fejl. Nu skal det mere en teknisk mangel lige det. Deltager virket opgivende. Og generelt havde alle problemer med installering. Det må også være en personfejl. Så prøver vi også nogle af dem, som der er. Og så også en manglende support. Det er nok også, at jeg skal lægge lidt i midten, fordi det er jo både manglende support til personerne, men også på alt det tekniske. Ja, og forvirrende at installere. Og vi så prøver at bevæge os lidt mere over mod de forbedringer, de foreslår. Så har der nogle sådan vidensdeling, det er ment som al den viden, der skal deles imellem folk over på skolen, så guide er ment som alt det, som der skal laves om på de sådan rent tekniske guide-dele. For eksempel så er der hvor der ønsker mere synlighed i GUI. Man gerne vil have, at det var nemmere at finde rundt i sådan det interface af den guide, man skulle lave. At gennemgå. Det er også herovre ved fejlene, hvor det var, at vores deltagere generelt synes, det var uoverskueligt. Så er sådan en vejledning også, og man udover skulle bare have en vidensdeling omkring programmet, så er det også godt at have en vidensdeling omkring, hvad man faktisk skal bruge programmet til generelt. Og vores deltagere, de var egentlig generelt positive over VPN-programmets muligheder. De foreslår også, at man skulle lave introduktionen til VPN-systemet af en forelæser, som der faktisk kunne introducere systemet og forklare dets almindelighed. Og under guide herover, at der ligesom var en FAQ omkring installeringen. Bum, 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 bum. Der var også et ønske om, at printernavnene vil stå mere overskueligt i guiden. Eller at det faktisk bare var tilgængeligt i guiden, lige øjeblikket så det ikke tilgængeligt i guiden. Men at det skulle være nemmere at genkende, hvad for en printer, der man printer fra. Og det gælder både på selve, altså det både står på printeren og inde i selve systemet, altså det bare er den samme information. Fordi der står et tal på printeren, og så har den et helt andet tal inde i systemet, sådan set. Jeg lige læse igen her med en hjælpevejledning. Hvis den var lidt mere pædagogisk, så kunne det også være, at det egentlig blev forbedret. Ja, jeg ønsker om, at den bare bliver sådan en step-by-step guide, i stedet for sådan lidt hister her. Så
var nogle muligheder og information. Det er godt, hvis vi begynder at kigge på, hvad de synes, deres holdninger til VPN-systemet var. Altså i første omgang, så synes jeg, at de virkede ret sådan counterintuitivt med guide og al information, der ligger omkring det. Der var mange, der havde sådan en holdning af, altså hvad er VPN egentlig, blev der spurgt om, og dem, der egentlig vidste noget, det var noget med, ja, det er noget med et eller andet. At de vidste ikke helt nøjagtigt, hvad det var, men et eller andet. Men efterfølgende, hvis vi begyndte at snakke om det, så var der rigtig mange, der mente, at der var enormt mange muligheder ved VPN-systemet, og at der var enormt meget information at hente i VPN-systemet. Ligeledes så var de også alle sammen interesserede og gerne vil bruge det. Specielt også til eksamenssituationer, som Martin han kommer her med. Ja, de mente, det var både brugbart og praktisk til eksamener i forbindelse med udprintning af opgaver og dataindsamling. Jeg tror, først det er en, der faktisk skulle herover, fordi at det krævede, at de havde det. Jeg går tekniske fejl. Der blev aldrig nogensinde gjort klart. Der var nogen, der blev bedt om at installere first class, selvom det overhovedet ikke er nødvendigt for at printe. Og så lige så sidder de og installerer first class, som de egentlig ikke har brug for at få alle funktionerne ved systemet. Ja, og så også, det grundønske var bare, at man skulle få en instruktion under vidensdeling. Så hvis man skal begynde at kigge på noget sådan generelt for oplevelsen, så har det været, at at den guide, der har været, den har været altså mangelfuld i selve guiden, men også altså enormt, og det har gjort den enormt frustrerende at gennemgå. Men og de problemer, der har været med dem, har været altså bredt primært ud over, at guiden bare ikke har været altså testet ordentligt på brugere, og der ikke har været nogen sådan egentlig erfaring med, hvordan den skal altså anvendes. Den er bare blevet lavet, og så er den blevet sendt ud, og så nu sådan kan man gøre, men der er ikke rigtig nogen, som er blevet introduceret til det. Der har ikke rigtig været så meget feedback på, hvor godt den fungerer. Og det kan man tydeligt mærke, når man så prøver at sætte 4 tilfældige mennesker, som der ikke har prøvet og hørt om det, og ikke ved, hvad det handler om, ved at bruge den, så går det bare helt galt. Og det er også det, vi ser om i deres forbedringsønsker, og det er sådan de ting, de gerne vil have. Det er, at de gerne vil have mere synlighed, de vil gerne have mere altså overskuelighed, de vil gerne have mere sådan pædagogisk, og de vil gerne have bare en lettere tilgængelig guide til systemet, for de synes, som vi også kan se i deres holdninger til systemet egentlig, at altså i første omgang så ved de ikke rigtig, hvad det er, men når de hører mulighederne i det, og finder ud af, hvad de faktisk kan bruge det til, så er de rigtig positive. Så alt i alt, så er der bare, altså det er meget, meget positivt i forhold til systemet, men de vil gerne bare have bedre guide, og så mere information omkring det. Altså hvis man havde den bedre information omkring, bedre informationsdeling omkring det, og alle folk fik mere at vide, at man skulle have introduktionstiller eller en forelæser, som nogle af dem bad om at kunne få til at hjælpe med at gøre det. Hvis man kunne få det med ind, så vil man blive fri for alle de problemer, som vi har haft før VPN-systemet, hvor folk de synes, at de virker counterintuitive, at de ikke ved, hvad de skal bruge det til, eller at de ikke ved, hvad det er. De problemer, de vil sådan set forsvinde, og folk vil allerede være klar over alle de muligheder, som der er i det system. Og i og med, at der vil komme den her forøgede mængde instruktion fra starten af faget, og mere synlighed på VPN-systemet, det vil nok også gøre, at der er flere mennesker, der vil gennemgå guiden, hvor alle de problemer, som vi har haft herover, de vil blive fanget. Og det vil sådan set synliggøre, og det vil forhåbentlig så også bevæge sig mod nogle forbedringer. Så, og i den type, som vores brugere de har fundet. Så altså en mulig løsning vil helt klart i hvert fald i mit hoved være mere vidensdeling, mere introduktion til det. Det tænker jeg. Så. Yes, det var vores Affinity Program og vores research.